Kigger du på mig nu, så kan det godt være, at du tænker, puha, han ser en smule træt ud. Det er jeg også lidt. Og det er jo fordi, der er hele den her normale verden herude, som kører efter et meget, meget fast skema. Tidligt op og tidligt i seng, det er sundt for en lille dreng. Hvis han ikke er neurodivergent, altså. Vi har en hjerneforskel, der siger, hey, vi vil faktisk ret ofte gerne senere i seng og senere op. Det er noget, vi har til fælles med teenager. Det er, teenager sidder ikke sent op om natten, fordi de bare synes, det er fis og ballade, og går sent op om morgenen, fordi de er dovne. Det er deres indre ur, der er sådan her. Ofte så justeres det i den anden retning, så når de bliver ældre, så kan de blive de her gamle sure forældre, der kan sige, op og få noget ud af dagen, i stedet for at ligge og snu. Hvis du gerne vil vide noget mere om det, jamen så løb ind og så læs lidt om kronobiologi, og det er jo det her indre ur, vi som mennesker har. Og der er nogle ret vigtige forskelle. Begge grupper, ADHD og autister, oplever meget lignende søvnproblemer. Det vil sige, at de har en længere indsovningstid, det er den tid, det tager dig at falde i søvn. Nedsat søvneffektivitet, når du så endelig er faldet i søvn, flere opvågninger, og generelt selvvurderet en lavere søvnkvalitet. Og ADHD har så benspjæt som toppen af kransekagen her. Vores søvn er anderledes. Så de her gamle forældre med et andet ur, som går ud og siger, du skal tidligt op og have noget ud af dagen, jamen de ødelægger i virkeligheden dagen for dem, fordi de gerne vil have dem til at følge deres skema. Og det er lidt det samme, der sker for neurodivergente, når de er neurotypiske, for at vide tidligt op, tidligt i skole, tidligt på arbejde. Der er en masse organisationer, der prøver at få det her budskab igennem. Det handler i bund og grund om en misjustering, hvis vi skulle bruge ordet misjustering. Det handler i hvert fald om en anden justering af deres og vores biologiske indre ur. Du kan gøre en masse. Melatonin, magnesium, også i mit tilfælde, hjælper mig med benspjæt, som ADHD'er, fordi magnesium hjælper dine nerver og dit nervesystem. Så de her benspjæt, du har om natten, jamen de kan måske afhjælpes af det her. Så har du sikkert hørt det her med hvid støj, som man siger. Den, der er rigtig, rigtig god for neurodivergente, er ofte brun støj. Og hvis jeg skulle prøve at sige den, så er det kontra hvid, som lyder sådan her, pss, så den anden. Det vil sige, at det er en lidt mørkere lyd. Så brun støj kan også hjælpe dig. Nogen foretrækker vægtede tæpper. Personligt så har jeg det sådan, jeg har en merinoulstrøje, og tager jeg den på, så sover jeg bedre. Og jeg elsker at sove uden tøj. Men åbenbart, så er der et eller andet i min hjerne, der synes, det er lige det her, der skal til. Jeg tror, den vigtigste ting i det her er, at der er mange neurotypiske, der også glemmer, at når du går en hel dag og tilpasser dig deres ønsker, deres krav, deres behov, måden du har øjenkontakt på, måden du smiler, hvordan du kører din stemme. Når du bruger en hel dag på det, jamen så er du da udmattet. Og når du så samtidig har en masse udefrakommende lyde, jamen så bliver din helle, den tid, hvor du kan lade op, det bliver højst sandsynligt fra kl. 11 til kl. 3 om natten. Der er ingen, der kan finde på at ringe til dig. Der er i hvert fald meget få. Der er mindre trafik, der er mindre larm, der er færre indtryk, og der er ikke nogen, der stiller krav til dig hele tiden. Så det bliver der, hvor du lader op. Og det kan jeg godt forstå, du har brug for. Det er bare vigtigt at erkende, at det er noget, du gør for at restituere. Det er ikke nødvendigvis, hvorfor kan jeg ikke bare gå tidligt i seng, ligesom alle andre? Jamen det kan du ikke, fordi alle andre ikke nødvendigvis behøver at spille skuespil en hel dag, for at folk er tilfredse. Så når du har de her sene aftener, så omfavn dem lidt og sig, det er rart, det er godt, at du har det her. Men prøv også at se, om du kan finde en måde at justere din morgen eller din formiddag på, så du får den søvn, du har behov for. Fordi det er super vigtigt. Men det vigtigste er at kende sit eget indre ur og kende nogle af de her årsager til det. Tak.